blomsterne åbner sig bekræftende for de vingede sendebud. I græsset leger eroder. Solen sender gavmild varme. På bænken sidder de to. De behøver ikke tale sammen, for de ejer hele verden, bare de ser på hinanden. Deres hjerter er fulde af alt det, de ved fremtiden vil bringe. Ja, det var slutningen af jeres mors nye bog. Hvad synes I så om den? Jo. Har I nogen børn? Hvordan ligger det med det? Det vil tiden vise. Nå. Jamen mor, hvad sker der med dem bagefter? Lever lykkelig til deres dages ende. Ikke andet. Og Victor. Ja, mor, det er nu ikke videre spændende. Alt det med at gifte sig lyder så gammeldags. Og det skal man høre. Oven i købet af husets unge kvinder. Jeg synes, det er skrubkedeligt. Alle bøger ender med, at de gifter sig. I hvert fald, når kvinder skriver dem. Hvorfor skriver du ikke en bog om indianer? Jeg synes, det bør, det er virkelig livets mening, at mænd og kvinder gifter sig og får børn. Så er det sørme godt, du har fået os, mor. Så behøver du ikke gifte dig igen. Det er nu ikke bare for at få børn, at man gifter sig, men også fordi man holder sig med et andet menneske, som man synes, man skal være sammen med det altid. Du og onkel John er jo sammen altid, og I holder dig mad af hinanden, ikke? Ja, det kan du tro, vi gør. Og I er jo ikke gift. Der kan du selv se, det er slet ikke nødvendigt med alt det gifteri. Nej, det er nej, ikke. Nej, det er ikke. Nej. Og John, vil du ikke? Jo. Hør nu her, børn. Hvad er der? Hvad er der, onkel John? Jeres mor og jeg har noget at fortælle jer. Nå? Ja, det er noget, vi tror vil glæde jer. Er noget spændende? Er det noget sjovt? Nej, nej, nej. Jeres mor og jeg skal... Hvad skal jeg? Ja, vi har lånt et sommerhus. Et sommerhus? Ja, af bladet. Af bladet. Og hvad er det? Det, ja. Ja, der tager vi op nogle dage. Nå? Det vil ikke... Tror I, at I kan passe på jer selv så længe? Ja, jeg skal nok passe på de andre. Ja, jeg kan lave mad. Hvor skal vi have det skægt? Vi kan blive oppe hele natten, hvis vi vil. Huhu! Ja, ja, men nu skal I i seng. Hvis altså onkel John ikke har mere at fortælle jer. Nej, det tror jeg ikke. Nå, nå. Ja, ja, men så i seng med jer. Så afsted med jer og gør, hvad jeres mor siger. Godnat, onkel John. Godnat.